Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Skechers. Her er jeg fat i en super flot model, lavet i den model, der hedder Go Run. Lavet i en flot grå farve, hvor hvid og pink indgår som kontrast. Du kan se, at den har også pink snørebånd i. Dermed følger grå snørebånd, så man gerne vil have den lidt mere neutral. Den her sko egner sig godt som en almindelig sneaker, men også til både at gå og løbe i, så det er egentlig en træningssko. Den er lavet med letvægtsåler, så den vejer faktisk kun ca. 140 gram, så det er næsten ingenting. Og sålerne er simpelthen så lette og stødabsorberende. Når man lander på skoen her, så lander man på midtfoden og ryger afsted. Så man er egentlig i gang hele tiden og undgår derfor de hårde stød op gennem hælen. Så på den her måde skåner den her sko mere knæ, ryg og led end andre løbesko. Der er et hul her om i hælen, det får man hurtigt kan tage den på, fingeren ind, og så trækker man lige på. Aftagelig indlægssåle, og så er den ellers super blød og fleksibel på, så den er skøn at have på. Husk, at den er ret stor i størrelsen, den rummer godt og også stor i længden. Bliver den beskidt, så kan den vaskes på 30 grader skåneprogram. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.